Banke på. Ja, nu kommer jeg. Hej Nelly. Hej. Jeg har kaner. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor godt. Og jeg har den samme med som sidst. Jamen, tag plads. Ja, tak. Ja, så er Nelly kommet, og kan I sige pænt hej alle sammen? Hej. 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 Ja, men så lad os spise. Ja. Adam, hvorfor spiser du ikke noget? Jeg er ikke sulten. Adam, nu tager du altså sammen. Det gider jeg ikke. Jeg tror, jeg skal fortælle. Adam, hvad laver du? Hvad? Mor, helt ærligt, jeg gider ikke hende til. Hun er så... Nå, du kan ikke dømme Nelly, bare fordi at hun lige er kommet til familien. Du skal tage os sammen, okay? Det gider jeg simpelthen ikke, det her. Jeg tror altså, jeg går ind med min værelse. Jeg har det ikke specielt godt. Adam, nu tager du fandme sammen, du gør. Okay. Okay, mor, jeg skal nok. Godt. Hej. Igen. Hej. Ja, jeg henter lige kagen. Okay. Værsgo. Jeg går lige ind med et stykke kage, som jeg lærte, ikke? Værsgo, lærte. Jeg tror, jeg går hjem, ikke? Okay, vi ses. Hej. Skal jeg køre hjem? Det må du gerne. Okay. Hej. Hej, altså. Adam, hvorfor skal du altid udlægge alting? Hvad? Helt ærligt, Adam. Ja, okay. Det kan godt være, men altså... Jeg tror lige, jeg går. Adam, du kan godt gå nu. Jeg gider simpelthen ikke det her. Hej, det er bare fordi, jeg glemte min taske. Ja, her. Hej. Hej. Adam, så går du simpelthen. Gå hjem med dig. Jeg gider ikke det her. Ja, okay. Hej, mor. Hej, Ada. Hvor skal du hen? Ja, men jeg går hjem, og jeg har det ikke så godt. Okay. Hej. Altså, det er simpelthen så meget, det her. Adam, han gider simpelthen ikke hente Nelly, og det er så irriterende. Jeg gør det så godt, jeg kan. Nå, det var ærgerligt. Ja, jeg tror lige, at jeg går... jeg går lige ind på mit værelse, ikke? Okay, hej. Det er så meget, det her. Nu går jeg selv, og nu gider jeg ikke her mere.